Vent lidt. Nu. Hej og velkommen til noget Sims 3. Og jeg vil prøve at spille det på PlayStation 3. Fucking fail. Fail. Ja, og jeg har ikke rigtig noget at sige til. Det er et sjovt spil. Jeg har spillet det på en computer før, hvor jeg ikke har givet at optage det. Så jeg vil prøve det på PlayStation 3 nu. Hvor det så mærkeligt ud. Nå. Vente. Kiss. Lige. Jeg ved, hvordan man gør. Okay. Sådan der. Jeg kan godt finde måske for, hvor han kunne se sådan her ud. Det ser lidt skørt ud. Okay. Så skal vi fortsætter lige om lidt igen. Vi hænger den bare sammen. Og hej igen. Nu skal vi videre. Og det går ret godt lige nu, eftersom jeg ikke vidste, om jeg kunne det. Så jeg prøver at tage den her lidt sort mørk et eller andet. Og tager sort. Sådan. Så skal vi herhen. Kasket. Okay. Der er ikke rigtig noget.